Her står Theis. Han kigger på sine børn, der nyder at være grundejere i Vrå. Ja, jeg mener børnene, de er grundejere. Altså, Theis og konen har købt hus i Vrå, og der bor børnene selvfølgelig også, men det er ikke det, jeg mener. Jeg mener, børnene her, de er også grundejere, i hvert fald hvis man skal tro fortællingen. Sådan noget kan nemlig lade sig gøre her i Vrå. Det skal I høre mere om lidt senere. Da Theis og familien flyttede fra Fyn til Vrå for godt 2 år siden, var det i første omgang de fysiske rammer, der tiltrak. Man kan få meget hus for få penge, så der er plads til en pladskrævende hobby. Og det er nemt at komme til fra Vrå. Der er 5 minutter til en motorvej, så det er nemt at komme syd og nord på, og det går endnu hurtigere med tog fra stationen midt i byen. Der er pasning til børnene, skole og en ny skole er på vej. Der er et hav af sportstilbud, et bibliotek, en højskole, en kunstbygning og 2 supermarkeder. Ja, det gik lidt hurtigt. Lad os lige komme lidt ned i tempo igen. Det var svært at få overblik over alle de ting, der skete i Vrå. Så derfor er vi en lille gruppe, der har lavet Facebook-siden Den Lutspillende Gris. Og tanken med det er ligesom, at det skal være sådan en paraply-Facebook-side for alle de foreninger og grupperinger, der nu er i Vrå. Og i øjeblikket der er vi 21 redaktører, der dækker 22 foreninger. Den hedder Den Lutspillende Gris, for det er ligesom varetegn for byen. Theis er i det hele taget en fællesskabets mand. Han har sparket lidt old boys bold, og det er ikke kun derhjemme, men også i den lokale billiardklub. Han støder til kugler, så tager han aktiv del i børnenes fritidsaktiviteter, når de laver gymnastik, svømmer eller spiller fodbold. Og så er han med i skolebestyrelsen. Hey Emma, how is everything going? Men han er også optaget af, at nye tilflyttere kommer ind i vores fællesskab. I Vrå byder vi asylansøgere velkommen med åbent sind og frivilligt engagement. Det går så godt, at vi nogle gange bliver nævnt som et skoleeksempel. Theis har meldt sig som besøgsven på asylcentret. Et andet sted Theis er aktiv, det er på børnenes jord. Det var her, vi så Theis i starten. Og hvis I lige holder fast et øjeblik, så skal jeg fortælle, hvad det er. For 50 år siden fik en gruppe forældre med Carl Scharnberg i spidsen ideen til et fristed for børn. Skoleinspektøren og hans kone forærede børnene jorden, og i dag har stedet legeplads, multibane, skaterampe, minigolfbane. Børnene har papir på, at stedet er til for dem, men de voksne må godt komme og være praktiske grise. Og selvfølgelig er Theis en del af arbejdsgruppen. Til ære for Carl Scharnberg, så da vi byggede den her pavillon, så fik vi støbt i cementen hans citat: "Ingen kan alt, alle kan noget, sammen kan vi det hele." Ja, og det er lige præcis den ånd, der har gjort, at Theis og familien har fundet sig så godt til rette i Vrå. Det er den ånd, der gør Vrå til et godt sted at bo.